Lørdag formiddag før påske lagde vi vejen forbi Nørre Åby Bio, hvor der er information om den tyske reformator Martin Luther. Nørre Åby Bio viser den Oscar-nominerede storfilm fra 2003 om Martin Luther og hans reformation af kirken. Vi viser et par klip fra filmen, så kom med indenfor i Nørre Åby Bio. Det er spændende at invitere lokalbefolkningen til kirkekino, fordi vi jo lever i en kultur. Kristendommen er jo ikke noget, der er løsrevet vores daglige liv. Og netop Lutherfilmen viser, at på Luthers tid var kirken noget andet, end den er i dag. Så samtalen mellem folk og kirke er rigtig vigtig. Og det er det, vi gerne vil fra de fire kirker, at vi får den dialog med vores borgere. Hvad vil det egentlig sige at tro? Og hvad er kirkens rolle i dag? Skal kirken også forny sig i dag? Luther han gav verden Bibelen på de lokale sprog. Han oversatte Bibelen til tysk, det nye testamente. Hvad er det, vi kan gøre i dag for at få en ny forståelse af, hvordan kirken kan være et sted, hvor vi skaber fællesskaber, bringer folk sammen, og også taler om, hvordan vi i dag tager os af den svage borger. Det er baggrunden for, at vi laver kirkekino, og det gør vi 4 gange om året. Den ene gang er det de samarbejdende sogne og Nørre Åby Biograf, og vi er selvfølgelig utroligt taknemmelige over, at Nørre Åby Biograf vil det her samarbejde og stiller frivillige til rådighed. Det er dejligt at se så mange mennesker komme i kirkekino. Den næste er september 2017. Martin Luther, are you the author of these writings? I am. You question the authority of the church council, sir? My conscience is captive to the word of God. I'm interested in the truth. Christianity is tearing apart. And just when we need unity most, you create confusion. My God, who is this Martin Luther? This drunken little German monk is intoxicated with himself. Sober him. You're threatened with excommunication. But I'm a loyal son of the church. If you do not recant, you will be delivered to the Inquisition. They'll burn him for sure. If Luther were to lift one finger, every peasant in Germany would rise up behind him. Do you recant what you've written? I cannot. And I will not recant. No! By order of His Holiness, Pope Leo X, the works of Martin Luther shall be erased from the memory of man! The books of Martin Luther are to be examined and burned. Anyone who presumes to infringe our excommunication and anathema will stand under the wrath of Almighty God. Shall be erased from the memory of man! The holy war has just begun. Let somebody else be roasted like a pig! Cowards! You call yourselves Christians? Damn that heretic.
This will separate us from Rome forever. We must fight. Let somebody else fight. Let somebody else be roasted like a pig! Martin! We did it, Martin! We did it! Tearing the world apart. Snak lidt om Luther og sige, at han er to ting. Han er langt væk fra os, og han er alligevel en del af mulden, vi står på. Han er langt væk på den måde, at han er et middelaldermenneske, der tænker meget konkret, for eksempel om djævel. At djævle findes. Gør de det? Ja, jeg tror, i moderne tid vil vi sige, at det onde findes. Djævelskab findes. Men han tænkte det meget konkret, som han gjorde i middelalderen. Og derfor er det også en tid, hvor hekse findes. Det er nærmest nogen, der sådan er besat af djævlen. Og det må man hellere brænde for en sikkerheds skyld. Det hører alt sammen til middelaldertænkning. Så på den måde er vi langt væk fra. I skal lige om lidt se nye lynnedslag, som tænkes som det, der ændrer Luthers liv. Fra at være jurastuderende og til at gå i kloster. Fordi det var livstruende, når det skete, og jeg tænker det også, at sådan, den historie har vi hørt før, at Paulus er på vej et sted hen, og så kommer der et kæmpe lys, der vender ham om, så hans vej bliver anderledes, så han bliver udbredt af kristendommen, i stedet for forfølger af de kristne. Så det er i den retning, vi tænker, en stor kosmisk begivenhed skal til, som ændrer et menneskes liv. Men det gør det for Martin Luther, så han går i kloster, og hans far bliver arg på ham, fordi nu har han sparet op til, at han endelig kunne læse jura, og så kommer han der og siger, han vil gå i kloster, hvad er det for noget? Ringeagtet noget. Det andet var der noget i. Så den anden gang, han bliver ramt af en slags lyn på en ny måde, det er, at han bliver ramt af ordet, Bibelen, som han læser grundigt på grundsprog, begynder at oversætte, og der slår det ham, bogstaveligt talt, slår ham, at han, der nu er gået i kloster og tænker, jeg skal leve frem for at være god nok, han rammes af de linjer, hvor der står, at man får det hele for ærende, så man skal ikke være særlig from, og man skal ikke gør en hel masse gode gerninger for på den måde at fortjene frelsen. Fordi frelsen kan i grunden aldrig fortjenes, men man får det altid på forhånd. Og så må vi håbe, at vi gør et par gode gerninger undervejs. Men de er ikke krav, før man får belønningen. Det bliver vendt om i den lutherske tankegang. Heinz Schilling hedder han i nyere tid. Han siger, at Luther var præget af præstationsfromhed. Det er et godt ord at huske på. Præstation. Vi tror, vi skal gøre noget for at være godt nok, gode nok. Vi hører det samtidig sådan folkeligt imellem os selv. Hvad har jeg da gjort, siden jeg skulle ramme sig den her sygdom? Nej, det er totalt uludisk, ukristligt at tænke på den måde. Sådan er livet ikke. At vi rammes eller fortjener sig noget bestemt på grund af det, vi har gjort. Nej, det er andre grunde. Så er han også vild. Fuldstændig ustyrlig vild. Han tænker, at han som et lille menneske kan stå op imod pavemagten og romerkirken, der ejer det hele. Så han er også vild på den måde, at han tænker, jamen præster kan også være gift, være helt almindelige mennesker, leve familieliv, få børn. Og det gjorde han faktisk. Så vild var han, at nogle nonner brød ud fra et kloster og tog til Wittenberg for at møde ham. De havde hørt om ham, og så fortælles det, at en nat på vej op til påske, hvor de kommer med sild til klosteret, så gemmer de sig i sildtønderne der og bliver fragtet til Wittenberg. Og Luther og folkene omkring ham tager sig af dem, og de fleste bliver så gift væk. Men til sidst er der en, og hun er temmelig standhaftig og stædig, og hun siger, nej, han dur ikke, nej, ham vil jeg ikke have. Og så til sidst så siger hun, det er kun en, jeg vil have, det er Martin Luther. Og Luther, han havde ikke lige set den komme, så han,
Han var lidt betænkelig ved det der, men til sidst, og ikke længe efter, så bliver de faktisk gift med hinanden. Der er også nogle ting med Luther, som vi slet ikke forstår. Altså, som er langt væk fra den måde, vi ellers forstår den fromme mand på. Det er, at han sammen med rigtig mange på den tid, tænker, det er jødernes skyld. De vil ikke tro og vende sig om til kristendommen. Så derfor får de skylden, lige snart der er noget galt i byerne, og den historie kender vi godt. Og derfor bliver nogle lutherord faktisk misbrugt under 2. verdenskrig. Sådan at man siger, jamen vi kan godt brænde deres huse og deres synagoger ned, fordi Luther han har jo selv sagt det. Og det har han. Tro mig, det har han. Rigtig slemme ting. Og den anden store fjende, det var tyrken. Fordi tyrken, det var så muslimerne. Og de havde en forfærdelig bog, der hed Koranen, der handlede om, at man skulle gøre sådan og sådan, og så kom man i himlen. Nej, sagde Luther, det er fuldstændig fejlagtigt. Så på grund af den der anden tilgang til tro og frelse, så var han vildt op imod de to grupper på den tid. Så der var nogle fjendebilleder, som vi godt kender videre frem i historien. Han var også vildt til at skrive. På 10 uger oversætter han Nyt Testamentet, da han er gemt væk på borgen Wartburg. Det skal I også se. Og i 1550 får vi den på dansk. Og en dansk forsker har udtalt og skrevet for nylig, at hvis ikke vi havde fået den, så havde vi måske i stedet for her i Nordslesvig talt frisisk eller tysk. Så det får stor betydning, at der kommer en bibel, som siger det på det sprog, der så bliver vores sprog. Det Lutherske Verdensforbund har lavet en publikation, der hedder Not for Sale, ikke til salg. Og det er den lutherske tanke om, at frelsen kan man ikke købe sig til med afladsbrev eller på nogen anden måde. At mennesket aldrig er til salg, men mennesket er noget unikt. Og her ser vi netop et billede af Luthers gode ven Cranach, der viser, at her står Jesus. Og ved siden af er der en kvinde, som nogen vil stene. Prøv at se her, hvad de har i hænderne. Men han siger, nej, hun skal ikke stenes. Hvem af jer er fuldstændig ren og retfærdig, så I kan kaste stenen? Nej vel, så må de lade stenene falde ned og sige, at hun er reddet, hun er frelst, fordi hun ligner os mere, end vi troede. Selvom hun var kendt som det, man kaldte en syndig kvinde. Så det er den historie, mennesket er ikke til salg. Så det er det, vi har. En ny tid på vej. Renæssancens menneske. Det betyder, at individet stiller sig i midten. Før var der sådan en helt tænkning af strukturer med pave og kirke øverst, og så et lille menneske nederst. Men der bliver en ny idé, der sætter sig igennem, at mennesket selv på en måde tager centrum, og her står der et menneske, der siger, jeg står her, min samvittighed siger mig, at sådan skal jeg tro, og jeg kan ikke bare rette mig efter en pave magt. Jeg står her, og jeg kan ikke andet. Han hed forresten Martin.